Løjsa, jeg har fået pakke fra gavlhuset ind ad døren, og jeg har shoppet løs af særligt smerter. Se nu lige her. Så det tænkte jeg, det vil jeg lige vise jer, hvad det er, jeg har købt. Og ja, der er mange, fordi jeg havde kun 3 Memento-smerter og tænkte, det er ikke godt nok. Så nu har jeg købt dem alle sammen. Fordi de jo i denne her måned er på tilbud. Så derfor tænkte jeg, jeg fråser. Og det gør jeg så ikke engang, fordi jeg når med at koste 17 kroner stykket, tror jeg, på tilbud. Så jeg synes ikke engang, det er fråser. Jeg synes faktisk, det er en virkelig god pris. Jeg har også købt, og lad os starte med det. Et par af de her nye designpapirer fra Tweescoops. Denne her, der hedder Smagen af sommer, sommerfugle og peroner, som er sådan en ferskenfarvet ish. Og den anden her, som jeg har 2 af. Jeg kunne ikke huske, at jeg havde købt 2 af dem. Nå, jamen jeg har 2 af dem. Som hedder Sommerfugle, Klokkeblomst og Blade. Jeg synes, de var ret fine i motiverne. Så der var lidt nyt mønsterkarton. Og så har jeg købt nogle nye af de her Aquaflow vandpensler fra Nuvo. Det er dem, jeg altid bruger. Elsker dem. Min medium har jeg bare ødelagt en lille smule. Ikke fordi den er slidt, for det bliver de stort set ikke, men fordi jeg har brugt noget på den, som den ikke sådan super godt kunne tåle. Så nu har jeg købt et par nye, friske, så jeg har. Og så var der de her sværter. Det er alt sammen Memento Dyings. Og i forvejen, der havde jeg de her 3 farver, London Fog, Grape Jelly og Teal Seal. Så nu får jeg se alle de andre farver. Der ligger nede i beskrivelsesboksen her et link til sådan en side, hvor jeg har lavet en masse forskellige former for farvekort. Der ligger altså også til de her Memento, hvis man gerne vil have sådan en farvekort til dem. Vi har Pear Tart, Cantaloupe, Peanut Brittle, Lilac Posies, Toffee Crunch. Den er ret populær, den farve, ved jeg. Så har jeg en, der hedder Potter's Clay. En Dandelion. Sådan en klar gul tone. Espresso Truffle. Olive Grow, Rosebud, Rich Cocoa. Det er sådan en helt mørk brun, den er ret lækker. Også hvis du gerne vil farvelægge alkoholbaserede tusser, og så stempler med den der. Vi har en Cottage Ivy. Og her er det Sweet Plum. Northern Pine, sådan en meget mørk grøn, næsten sådan en blokgrøn grå tone. Tangelo, Pistachio, Bamboo Leaves, Paris Dusk, den er mega flot, det er sådan en navy blå. Nautical Blue, det er nok den, der er mere navy blå, men jeg synes også, den er sådan lidt, mere klar i tonen, Paris Dusk, end Nautical Blue. New Sprout. Danube Blue. Jeg kan aldrig udtale det. Og så har vi Tuxedo Black. Den har jeg også i stor. Men jeg synes, det var meget sjovt at have den i lille også, når man så havde hele udgivelsen. Eller hele farvepaletten. Så er der Morocco. Grey Flannel. Elderberry. Desert Sand, Love Letter, Summer Sky, Lulu Lavender, Ladybug, en klassisk røde,
Angel Pink, Bahama Blue og Rhubarb Stork. Og nogle af jer vil måske kunne kende navnene, hvis man har Memento Lux-sværterne, altså pigmentsværterne i Memento Lux. Så er der nogle af de her farver, der ligesom går igen, både i pigmentsværten og i de her dyings. Hvilket jo er ret smart, at man så har nogle, der matcher og hedder det samme. Men der findes flere af dem her, end der findes Memento Lux. Så prøv nu lige at se. Alle de her lækkerier, som jeg skal i gang med og lege med. Som sagt, farvekort, link ned i beskrivelsesboksen, hvis I også har dem, eller har andre sværter. Jeg har farvekort til mange forskellige. Og så håber jeg, at I har lyst til at se med, når jeg skal lege lidt med dem her. Som altid, I må rigtig gerne kommentere, hvis I har nogle forslag til, hvad jeg skal lave med dem. Smid et like. Hvis I gør det i forvejen, så trykker abonner. Og det er også en kæmpe hjælp, hvis I trykker del. Så tusind tak. I må have en rigtig dejlig dag. Vi ses. Moin!